Vi var de første, opvokset af blåt lys, fodret med notifikationer, lært at trække vejret gennem skærme. Sammenlignet slet gentag, vi lægger ikke engang mærke til det længere, hvor hurtigt vores tommelfinger bevæger sig, og hvor langsomt vores hjerter slår. Vi lærte at tale i billedtekst og græde i klæder og sige, at jeg har det fint med et filter på. Vi sender ikke breve længere, vi sender hurtigt, ikke gennemtænkt beskeder. Vi siger ikke, jeg savner dig, vi lader beskeden stå på leveret, fordi se føles højere end stilhed. Hvor kærlighedsbrevene nu, de rodede, foldede, krøllede, skrevet kl. 2 om natten, da verden stadig var ægte. Nu er det bare forsvindende hjerter og ulæste følelser gemt under perfekte mennesker, vi aldrig møder. Alle ser glade ud her, solnedgang perfekte krop, men du ved, det tog 47 forsøg for at få det billede, og alligevel skuler vi stadig bare videre. Som om vi ikke kan stoppe. Vi sammenligner til det gør ondt, vi poster til vi forsvinder, vi griner, men der er hul, vi er forbundet, men ensom, vi bliver set, men aldrig kendt. Vi vokser op online, men et sted midt i skolen glemmer vi, hvordan virkeligheden ser ud. Så måske er det tid til at se op og lukke ud og åbne øjnene og se, hvad skærmen har gjort ved os.